rigtig hjertelig velkommen til vores forårskoncert. Det er jo altid en stor dag, vi måske går, vi har vores forårskoncert. Og det kan vi også se ud. Det er godt mærke til, at der var flag på Rødhuset, da I kom. Og alle de busser, I har mødt, de har også flag på. Og det er en stor dag, når vi holder forårskoncert. Det tør jeg ikke lige sige. Men i hvert fald velkommen til. Og vi har jo som vanligt lavet et stort varieret program til jer. Og I vil komme til at høre nogle nye sammensætninger i år. Vi har prøvet at lave så meget sammenspil på vores koncerter som overhovedet muligt. Vi har folk, der har været til store korstævner i det, vi kalder K-Aber. Og det sidste store koncert i Tivoli med flere hundrede elever fra hele landet. Og vi har et stort strygeorkester, som har en solist på i dag. Og der er et stort spændende program, som venter jer, så jeg synes, vi skal starte, og vi skal starte med, altså vi kender jo godt sammen, vi kender jo godt svinkort, vi kender også godt vores sangelever, men nu skal vi høre dem sammen, og dem skal vi sige velkommen til på scenen, og så velkommen til jer, og rigtig god fornøjelse.